med Claus, Bamse og Stork. Og i dag skal vi snakke om Monster on the Rise og vores... Den her gang skal vi snakke om. Denne her gang. Ja. I dag skal vi snakke om Monster on the Rise 2.0 opdatering. Og det har vi spillet i. Og nogen mere end andre. Vi brugte i hvert fald ret meget grundspillet. Ja. Altså da det kom. Jeg brugte lige godt 50 timer. Ja. Og jeg har kun fokuseret på 2 våben. Så det siger også lidt om det. Jeg fokuserede på nogle stykker. I starten der spillede jeg bare med Lance for at komme igennem. Og så opgav jeg Lance, og så gik jeg over til Gun Lance. Men så fik den pludselig nogle fede ting, og så har jeg spillet Gun her lige siden. Så jeg prøvede med nogle andre. Jeg mangler Lance, Gun Lance og Insect Glaive. Ellers så har jeg et sæt til hver våben. Og ham det var sådan, der laver en alt hver gang i hver spil. Han laver så mange alts, så han købte en Epic Ring i World of Warcraft. Dengang for alle sine penge, så gav jeg den til forkerte karakterer, for den har så mange karakterer, han ikke ved, hvem der skal give ham alle gear. Han ved ikke, hvor man skal gøre sig gear. Han har karakterer alle vejen, og gear alle vejen, og han er købet det forkerte, og så kommer der en paladin i fuld rope. Altså det... Ja. Det var min healer din. Jeg har en af hver klasse. Jeg har lavet en til mage. Hvorfor det? Jamen det er fordi, jeg prøver et andet spek, end du kan respec. Jamen, jeg kan også bare lave en ny alt. Ja, bare lave en ny alt, men det er fedt. Han har en af hver våben næsten, og han er netop med at få et af hver våben, selvom han ikke... Jeg er ikke så begejstret for Insect Glaive. Jeg kan simpelthen ikke finde rundt det er i luften. Det, har du ikke unlocket den sidste ubåd nede i Arkos, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Jo, det har jeg. Den tredje? Ja, jeg har alle ubådene. Og for der, den er med nemme Insect Glaive. Den er jo op i toppen med tempel. Nå, det er sgu da bare at svinge op. Ja, det var meget, det kan simpelthen være mis playtime, der er ikke noget til. Det går meget, meget hurtigt med Insect Glaive. Der behøver du slet ikke holde pause. Ja, det behøver du sgu da næsten heller ikke almindeligt. Nej, du kan selvfølgelig bruge den, hvor du hænger, og så lader ja, det. Jamen, du lader ikke op, mens du hænger. Ej, ikke på wirebomben, stamina gør du. Stamina gør du. Ja. Ikke på wirebomben. Det er rigtigt, stamina gør du. Men det fede er, at du kan jo, som du siger, svinge op på templet, løve, og når du så ikke mere stamina, så hopper han automatisk af, ja, så hænger på fuld stamina, og så ud. Det er rigtigt, så kan du godt komme op rimelig hurtigt. Men jeg tror, vi alle sammen var på et punkt, hvor vi havde brug for den her 2.0 opgradering. Ja, altså jeg gik jo i gang med at lave alle de her forskellige våben og sæt, fordi jeg synes, spillet er rigtig fedt at spille, og så skal jeg bare have et andet at lave. For hvis jeg fokuserer på et våben, og kun på et våben, så brænder jeg hurtigt. Og der synes jeg faktisk, jeg har jo kørt Light Bowgun hele tiden, og der synes jeg hele tiden, at der er nogen, der har fundet en eller anden ny finesse. Så var det normal, da vi startede. Ja. Så blev det Pierce, alle kørte med, hvor jeg også har haft min del. Mm. Så blev det Sticky, og nu er det... hvad hedder det, rapid fire slicing, der er det hotte. Eller altså, sticky. Eller rapid fire sticky. Nej, ikke rapid fire. Jo, der er også kommet rapid fire. Er der rapid fire? Ja, der er kommet, men kun lidt. Jeg har bowgunnen, men... Men der er altså nogen, der bare sidder derude og bruger for meget tid, men jeg tror, det vi manglede, det var noget mere end content. Ja, man bliver altså vi har fået lidt, fordi vi har fået 3 Elder Dragons nu. Jeg glæder mig meget til at se Narva og Ebushas... efterkommer. Ja, det må vi. Jeg håber ikke kampen er ligesom Narva, for det er fandme dårligt. Den er jo ikke kedsommelig i længden. Ja, jeg tror vi havde brug for sådan 4 gange. Vi havde brug for sådan som til Ostra og nogle af de andre Elder Dragons, for i den der Narva. Ja. Altså jeg har sættet hele sessioner og kun taget Narva, for jeg skulle lave talismaner. Ja, det gad jeg simpelthen ikke. Du kører Rampage. Jeg kører bare Rampage. Men det giver bare mere. Altså det giver mere, men det er sådan tidsmæssigt, hvor hurtigt man kan tage Narva i forhold til hvor hurtigt altså. Det er rigtigt. Altså, fire bowguns, der ved, hvad de laver, kan tage Narva på SM3 og 6 minutter nu. Ja. Men jeg gider ikke at tage Narva. Nej, men det... Bare det, jeg kommer ind og tænker, jeg gider ikke engang, jeg går i kvitterbræk, jeg gider ikke engang glue på hende. Jamen, det store, grimme, gravide guldfisk, men altså, den kan bare blive væk igen. Bare fordi du får lov til at tæve den der gravide mave igen og igen. Jeg har godt læst nogle forums på nettet, hvor folk de skriver, hæft det deform monster, vi kommer til at se. Jeg ved, at jeg har fået nogle tæsk i den mave. Med hammer og lort, du har bare banket. Kom bare til at ligne sådan en fuldstændig maltrykseret Diablos der. Jeg har bare spillet Gunlands, fordi den har alt, hvad den skal bruge. Den har super gode wirebug moves, den har flere forskellige specs, der er bare fede at spille på hver deres måde. Den har rigtig gode... Dermed så jeg behøver ikke at stack crit. Jeg kan bare tage min shield, så har jeg guard. Så jeg kan bare tage min shielding, og så kan jeg bare have valgøst. Så jeg tager Vade Extender fuldt ud, for det er bare den første skill i hele spillet, især når du skal wirebug move helt til alt. Ej, men næsten alle sager i dag har jo minimum et Vade Extender rank 1. Ja. Altså, det jeg, har, for... jeg har rank 3. Jamen, det er bare for det skal man have. Det kan godt være, det er millisekunder, men det betyder altså noget, når man skal dodge, at du har bare rank 1. Ja.
Rank 3 er jo bare sindssygt, der er jo bare invisible, det er bare sådan en rull, hvad vil du gøre? Ej, det er, hvad hedder det, ej, det er Evasion, du tænker på. Nej, det er Evasion. Ja. Extender den og forlænger det. Ja, det er rigtigt. For når du laver de der små hop med Gunland, så bliver du sådan, når først du har Extender, så sådan puff, puff, puff. Ja. Så kan du sådan, jamen, lave tool backup, så kan du bare hoppe fuldstændig væk. Jamen, jeg tror også, jeg har på mit slice, Rapid Slice, der tror jeg også, jeg har 3. Du havde også på dit hold. Ja. Med Nakakuga-sættet. Ja, men, men det har jeg også erstattet nu. Er men den der, det nye Basilgyski, der købte, der farmede jeg den til ukendt indtil jeg var ved at brække mig, og så lavede alle de gear, jeg skulle bruge, og så kigger på de andre Gunlands ting, der ikke rigtig noget, jeg kan bruge, og så er jeg faktisk ikke rigtig spillet så meget siden. Men jeg har nok alt ved, at jeg skal spille nogle Rampages for, fordi jeg nogle gange bare lige bruger tilsynet. Ja, så er der sådan en der har brugt over 100 timer, og jeg er ikke færdig med alle questen endnu. Jeg har ikke engang lavet challenge med, jeg er tilfreds med, jeg er bare sådan, ja, hvad skal jeg bruge den til? Jeg er uaffinity, hvad skal jeg med det? Altså. Og jeg leder stadig efter en hvad hedder det, Expose Weakness. Weakness exploit eller hvad? Er weakness exploit level 2 med et level 3 slot og et level 1 slot? Ja. Eller en spare shot rank 2 med to gem slots? Ja, altså den bedste jeg har fundet, det er 2 vex og 2 exhaust. Ej, det er også okay. Ja, men så ingen slots. Ej, okay. Så ville jeg nok hellere have slots, end jeg ville have haft exhaust på. Men shields kan ikke kritte. Hvad skal man med alt det der krit? Jamen, det kan vores andre på. Det kan vi bruge sådan noget. Jamen, det er jo ligesom, jeg kører i dual blades, der kører jeg feline sættet. Ja. Der skal du ikke have noget krit på overhovedet, fordi din rampage ability, det er bare, du mister dobbelt, din våben mister dobbelt durability, men du kritter på alle slag. Så laver man lige protective poly, så har du 90 sekunder, eller hvad? Jo, det er 90 sekunder, mener jeg. Det passer noget. Hvor din våben ikke kan miste durability. Der er altså bare fuld skade på i 90 sekunder. Det er okay. Og så ved, hvad hedder det, speed sharpen, så sætter han sig ned, kører 2 gange, og så er han klar igen til at slå 5 sekunder uden at miste noget. Det er også fedt. Hvorfor skal du gøre det? Du kan jo bare bruge gunland, så kan du bare guard, og så får du sharpness, når du bruger dit wipe. Der er ingen grund til alt det der pjat. Du skal bare shield damage. Tilgængelig, så slår jeg lynende over det. Og jeg kan glide hen over monsteret. Det er det bedste ved dual blades. Det er simpelthen det der med, at du bare kan rulle. Slå. Men jeg vil så sige, hvis vi lige kigger på, hvad vi fik i 2.0. Vi fik jo et nyt monster. Sådan en reelt nyt monster. Og så fik vi 3 nye Elder Dragons. Ja. Hvor Camellius, den måde, de har lavet Camellius med, at han er semi-usynlig, og så bare bliver helt usynlig, og samtidig har poison, der kan one-hit dig, er en fail combo, når man ikke kender hans moveset. Og så fik vi jo... Apex med Sultan. Fik vi jo 3 Apex. Ja. Vi fik det, vi kan få lov til at spille mod. Vi fik 4. Og Rathian fik vi også lov til at spille mod. Ud for Rampage. Ja, og Apex og Syros. Det er rigtigt. Ja, og Syros, Diablos. Apex, ja, Diablos i Rampage. I Rampage. Ja. Og så Mitsusu. Og Rathalos er selvfølgelig den nye big boy. Ja. Og Rathalos er den nye big boy i Rampage. Han er egentlig, der rent faktisk giver en lille smule udfordring. Ja, så 2 nye Apex i Rampage og 3 Apex uden for Rampage. Ja. Og jeg spiller kun solo. Jeg kan ikke holde at spille sammen med andre. De dør altid på alle mulige mærkelige måder. Det er seriøst. Jamen det er fordi, ikke har nok guard. Jamen det kommer an på. Mere guard på dine tools. Kommer ikke på, hvad det er for en monster. Altså jeg har sådan, hvis jeg går online og spiller multiplayer, og vi skal hunte, vi har en hunt, hvor der er en McNamalo, eller nogle andre monster end McNamalo, så dropper jeg at tage den multiplayer. For det er altid sådan, første gang, at han laver det, hvor han hopper op i luften og farer ned, så er det bare 3 cards. Og så står jeg der som gunner og siger, hvad skete der? Det er jo så det, når jeg spiller public og skal have sådan nogle, hvad jeg ved, folk karter, så spiller jeg healing horn. Og så sørger jeg bare for, at folk er fuld liv hele tiden. så håber man bare, at de ikke spiller så squishy build, som jeg gør. For der er lige meget, om det er fuld liv. Ja, det er bare one shot. Jeg har nogle gange spillet med dig, hvor jeg tænker, nej, nu holder jeg klar. Det gælder jo bare om. Det er også derfor, altså jeg er begyndt at kigge på, at noget af det hotte lige nu snart, hvem de her builds, der skifter hele tiden, det er jo, at der er kommet et shotgun build til heavy bowgun og light bowgun, hvor du bare står på klodshold, og bare fyre spreads af, hvor den bare har rapid up, spread up, normal up. Og så står du bare og fyrer af, og det er altså, hvad var det, de siger, det er 8 hits af 25-28 skade. Du bare står og fyrer af der. Det er meget tilfredsstillende. Og hvis du spiller heavy bowgun, så kan du få en bowgun, der har et magasin på 8 spreads. Så er det bare i gang. Så står du altså bare med din shotgun. Så kører det. Også de nye, der var det der weakness exploit, som alle de kørte efter, og det der med, at man ikke alle havde den, og der var forskellige rolls på charms og alt det lort, ikke også? Det er nu blevet mere, for nu kan bare craft den. Og så er det også det. Du kan bare craft alle de der skills. Der er faktisk de fleste af de der godt tier charms, der var før, de er nærmest erstattet, hvis du bare får en med 3-2-1 slot i. Ja, så kan du allerede gøre noget bedre. Så har du allerede mulighed for en ekstra skill, som du kan bruge til. Lige præcis. Ja.
Og det synes jeg er fint. Og så synes jeg også, at noget som jeg i hvert fald har taget til mig, jeg har i stort set alle mine sæt, det er Brace. Altså ja. Flint 3-1. Ja, den skal man have. Fordi folk kan simpelthen ikke finde noget positionisere sig. Jeg har også en, jeg tager på, når jeg er i multiplayer. Mm. Men den har jeg jo også, for ellers kan jeg ikke lægge mine bomber. Det kan godt være range, men jeg kan ikke komme ind og sætte min... Du er også nødt til, når du spiller mod, hvis der er sådan nogle små pisdyr, altså der står slå på dig. Altså, den er også bare god at have. Alle de der fucking myg, altså... Jeg synes det er utroligt, at vi har fået så mange nye og spændende monster og sådan noget. Og mit hademonster, det er mindst, det er Kukulkan. Jeg hader den som pesten, især som melee. Det er sådan, nu har jeg en sten, skal jeg ødelægge dit våbensharpness fuldstændig? Og han står bare med den der lortesten. Det sjove er, at du får honninghorn også, så smadrer du stenen i et slag. Ja, det ved jeg godt. Jeg har farvet ham til uendelighed. Det var sådan, jeg kom igennem arena med ham. Det var bare honninghorn sådan, nu har jeg en sten. Nej, du har ikke. Nu har jeg en krukke. Nej, du har ikke. Aha. Nu har jeg ikke noget. Okay. Det er det eneste, jeg rene her S på, det er med honninghorn. Og der var også bare spillet til ukendelighed, mand. Oh ja. Men man kan sige, nu fik vi rigtig meget 2.0. Det var en free update. Mm. Det skal man huske. Ja, man skal huske, man får noget, for du får noget content. Altså, vi har også købt spillet, du tæller ikke hver måned. For, jo, du tæller online subscribe, men det får ikke noget af jo. Men det betaler jo hver 100 kroner en gang om året. Ja. Altså, det er ikke, og det er jo det er ikke nogen penge, som Capcom de får. De udvikler bare spillet og giver ting, og det skal de altså stå og det er ikke det, der springer banken. Men vi har stadig ikke fået slutningen på historien. Nej, og det er jo så det, de har lovet 3.0, der kommer her. Slutningen af maj, har de sagt. Ja, det er jo lige at slå op, inden vi startede. Det er slutningen af maj. Vi ved ikke meget, der kommer. Der er ikke kommet nogen udmeldinger nu. Vi ved bare, at vi ikke er færdige med single player story mode. Ja. Der er flere ældre dragons, og der er nogle nye monster. Ja. Og der er noget mere Rampage, som de har fokuseret meget på. Det fungerer faktisk meget godt, Rampage. Ja. Jeg synes, Rampage er rigtig sjovt. Det er også nemt. Ja, og jeg vil sige, det eneste problem med det også, det er også nogle gange, så kan folk ikke finde ud af det med, at når nu er der max af en eller anden type kanon, så skal jeg ikke bygge flere af dem. Ej, så går de over baby og bygger mor i hjørnet. Ja, så er det irriterende. Man har lige stillet de der flammekanoner, NPC-flammekanoner, og har sat den perfekt sat på. Så ser man bare, nej, den forsvandt. Ja. Hvor har de stillet dem? Og så står den og peger over mod væggen et eller andet sted. Ja. Ikke? Hvad laver du, mand? Eller den rigtig gode, lige når man får unlocked weapon shot, så er der en eller anden, der på sådan en helt ligegyldig monster. Nå, du stiller dig lige over på der kul, ikke? Og du lige fik nakket den der Grady Sushi med den der. Det kommer Apex Wrestle, og så skal ikke, man skal ikke slå på. Eller en, der sætter Fugen på første run, som man starter med der. Ja, men alle de FK'er der også. Ej, hvor det sindssygt. Jeg har faktisk ikke oplevet nogen FK'er. Jeg rammer alt dårligt. Det er utroligt, bare så rammer alt det gode. Jeg rammer alt dårligt. Jeg er bare konsekvent. Jeg tror, jeg rammer en blanding. Jeg havde en hånd i går faktisk, efter jeg ikke havde spillet et par dage der. Hvor at der er en, der render rundt og farmer mats, mens vi nedlægger de her to monster. Det var så, men jeg har ikke oplevet, at folk har været AFK. Nogle gange er AFK, hvis der er et barn, der kalder. Ja. Men far, står jeg et sted, hvor jeg kan dø, ikke gider tilbage. Kommer! Men som rent mange gange, så står de bare ude, hvor man kommer ind og så står der sådan to AFK her. Og vi er tre i kampagne. Det er meget tydeligt at se, når de har stået stille længe nok, så får man lige sådan et stop. Ja, det er heldigvis. Det tror jeg. Man kan se, at folk faktisk er AFK. Jeg tror slet ikke, jeg har set AFK. Og det har jeg set. Og det er der mange af. Nå, det har jeg ikke. Men jeg tror, det er dødt. Jeg håber, det er dødt lidt. Ja, nu har jeg ikke spillet det. Der er rigtig mange, i hvert fald, nu læser jeg mig en del online forum og sådan noget. Og der er rigtig mange steder, hvor de simpelthen er begyndt, og så karter man. Når man ser, der er en, der er FK, så karter man for at stoppe spillet, så de ikke får noget af det. Ja, det giver mening. Ja. Og det er også noget svineri. Men så starter man en hånd, og så står man der og venter. Ja. Jeg er simpelthen ikke. Nej, jeg har svært ved at sætte. Jeg husker, fordi, at når jeg spiller, så spiller jeg for at være aktiv i det her. Ja, selvfølgelig. Ja. Og man er sgu ikke aktivt, hvis man bare starter og spiller, lægger spil. Vi er lidt tilbage i det der World of Warcraft, altså Valley Runs fra, var det Wrath of Lich King? Det fandtes også i Classic. Det var værst i Lich King, men der lød du bare ned, og så nakkede du den der skide base, og så var det overstået. Ja. Og i starten der var det bare, FK, og så går du hen og tror en gang imellem, og så får du stadig rewarden, og alle fucking under, og alle bonuser også, og alle rip. Bagefter, så blev det til, at de fandt det der program, det der bot-program, der gjorde den hoppet. Ja. Så den ikke blev AFK, og så det blev så, at den så rent faktisk begyndte at løbe. Alle mulige, for de løber alle mulige med alle retninger. Ja. Og det sidste var så, at de begyndte at løbe og slås, og det sidste var, at de så programmerede, så de bare kunne spille spillet for dig. Ja, ja. Men der var spillet så også blevet så nemt, så det ikke kunne behøvet. Altså, jeg husker da, det var fordi, jeg havde at fiske i det spil i World of Warcraft. Jeg havde en bot, der kunne fiske, og så selv skifte fiskespotteren, altså der var sådan en fisk, jeg ville have, den skulle tage. Det var bare se. Men det er ikke noget, der ødelægger glæden for de andre. Nej, lige præcis. Men når først du... Så tager min fisk. Ja. Når først du joiner et spil, og du er passiv, og du kan bare se, der står 39 af basen, mens der fucking når frem, fandt du af. Altså, det er det samme monster, når du bliver ude af basen, og de andre står af basen og fedt spiller den, ikke? Det gider man ikke. Altså,
Så stopper line. Og der har jeg mange gange bare spillet single player. Man kan godt klare Rampage alene. Nogle gange så er det faktisk nemmere. Jeg har også en idé om, at Rampage skal lære. Det gør den. Ja, det gør det på også. På en eller anden måde. Ja, det gør det også. Fordi jo flere spillere, der er jo flere monster, kommer der. Okay. Jamen også deres... Ej, der må også være det. Jeg tror også deres liv. Nogle gange deres... Så kan jeg klare den ene Wild on Fire. Så kan jeg godt lage de fleste i en Wild on Fire. Så forsvinder de ikke, hvis jeg har den der gong selvfølgelig, ikke? Ja. Det er ikke altid, de gør, når vi fire spiller. Så skal jeg... Okay, hvad fanden? Heller ikke nødvendigvis, da vi var to. Vi har også optaget noget Rampage. Ja, det rigtigt, ja. Hvor man bare tænker, nu må den fandme snart fået nok. Ja. Men nej. Men jeg tror, vi er der nu, hvor at vi alle sammen var sådan forholds hurtigt igennem 2-0. Ja. Altså hvad gik monster? Der var ikke meget nyt content i forhold til spiltid. Jo, der var en masse nye gear, man kunne crafte, og der var nogle nye våben. Ikke en masse, men der var nogle nye sæt, og der var nogle nye våben. Jeg vil sige, det er mere sidequests, end det var upgrade for mit vedkommende. Ja. Det var ikke så meget, det var sådan lidt i stil af Warframe. Der er nogle flere våben, okay. Er det bedre, end det, jeg har? Ikke nødvendigvis. Faktisk nej. Nå, men jeg grinder det alligevel. Jeg vil sige, at jeg tror, jeg kommer an på, hvad det var for i. At i og med, at vi fik alle de nye decorations, ja, og man kunne lave nye kombinationer, det betød, at jeg brugte de første 8 timer på bare at lave nye set pieces, for at jeg ville prøve nogle andre. Jeg kunne lige brugte også noget tid på at nakke nogle af de der normal monster, nogle af de der små skødmonster, man skal nakke, for at få nogle af de der eller andet random hide. Så hvor fanden skal jeg bruge til at gå ind og google det? Hvor kommer den fra? Okay, den kommer fra. Hvor er der en kelbi? Jeg skal bruge kelbihorn. Ja, kelbihorn. Og fine letter. Jeg tror, der er så mange kelbis, der er fine. Ja, det er fuldstændig. De er simpelthen hornløse, de her kelbis der. Altså, det er Men man må ikke slå dem ihjel. Ej. De rejser altid op og løber. Så derfor er det ingen horn. Der er allerede nogen, der har taget dem. Ja, det er det. men jeg synes, der gav vi faktisk en del, og jeg har brugt en del tid på at lave forskellige sæt. Ja. Det var ikke fordi, der var mange nye, der var faktisk det nye monster, en upgrade. Men jeg tror, nu sidder vi og afventer 3-0, og jeg er sådan lidt, jeg tror ikke, det er fordi, vi får de store, altså, nu har vi alle skills på decorations, der tror jeg sgu ikke, vi får noget sådan rigtigt. Så skal de komme med noget fuldstændig ny teknik i hvert fald. Men jeg vil godt forestille mig, at vi får nogle nye monster, ligesom Camellias, der har en blessing, altså Camellias blessing og sådan noget, noget, der bringer noget helt nyt ind i spillet, som du ikke kan få på en decoration. Ja. Og som gør, at man siger, jeg skal i hvert fald have de to pieces, og så vil jeg blande det med, med det her. Ja, men jeg kunne også godt tænke mig, at der kommer flere setbonusser. Ja, så mangler vi mangler jo stadig at se decoration reelle sådan stærke setpiece til blast damage. Ja. Med meget blasten. Ja. Så det er noget af det, jeg forestiller mig, at komme. Og så igen, altså, jeg startede med at spille Monster Hunter 3 til Wii'en. Det var det første gang, jeg kom ind i serien. Og så spillet Ultimate først på 3DS'eren, så fik overført det til til hvad hedder det, Switchen. Og så har jeg spillet World, det har du også. Ja. Ikke Iceborne, men bare World. Og nu spiller vi det her. Og der er altså rigtig mange monster at tage. Vi diskuterede, hvad vi forventede af 2-0. Vi sagde jo, vi kunne godt tænke os, der kom nogle af de gamle startmonster, de små monster, så det ikke kun var nye store monster. Ja. Men for eksempel Jackie. Vi har Baki, og vi har hvad hedder den, Izuki, med mig og Jackie. Også bare, for jeg elsker Jackie. Gør du det? Jeg er vild med Jackie, når den hopper op på halen, og den bare kommer... Det er, hvad hedder det... det er den der... Er det ikke Great Jackie? Hedder den Great? Jo, det gør den sgu nok. Jo, gør den, ikke? Jo. Jeg kan ikke huske det. Jo, mere det er Jackie. Det er jo det første, man skal ud og slå ihjel i... Macau! Nej, det er Macau. Det er Macau. Jeg sagde ikke Jackie. Det er Macau, jeg savner. En Apex Great Macau. Det kunne vi godt bruge, der bare fuldstændig så bare rape off alle kanonerne på en stribe, og så bare tager porten og løber i. Sådan lidt ind på stivider, hvor den sådan lidt rigtig har de der still moments der. Det kunne være fedt. Ja. Og ellers så mangler vi jo, altså egentlig også, jeg også savner det jo, og hvad den hedder, den hedder den her fucking fugl, der skyder ild og poison. Jeg gider ikke det der poison. hvad fanden var den hedder? Så skal man sige sit våben og drikke på. Hvad fanden den hedder? Den hedder ikke Gulgarn, den hedder... Jeg ved godt, hvad det er for en. Det er også den der, der stunner dig, hvis du ikke... Ja, den er snot irriterende. Hvad så med den der ude der? Den der, der... Ej, lad vi her fejlvinder alle dine controls. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men jeg har lavet lad vi. Det var fandme sjovt at spille mod. Hvor var det nede? Nå, nu skal jeg løbe modsat, fuck, og du vender det igen. Er der ting, jeg ikke sammen, hvor jeg synes, Bichaten gør det bedre, som bruger items med de der frugter og sådan noget, så er det den fra Ultimate, som der bare konstant kunne lave flash. Ja, den der, flask. Hvad er det for en? Jeg husker, hvad de hedder. Åh, kæft, der er jo så mange monster, mand.
Ja, for Ultimate. Nej, men det her, det er den, der har den der kappe om hovedet, og når den så folder den ud, så kommer bare en flash, hvor du skulle vende ryggen til. Ja, der er lige sådan en lille delay. Den kan jeg slet ikke huske. Og så kommer den der. Men det kan også være for World. Nej, det er for Ultimate. Den var også i World, tror jeg. Var den det? Ja. Kirin, den der lyn... Den er for World. Den kan... Nej. Jo, den er også med i... Ja, den er med i World. Jeg kan ikke huske, hvor den er også i Generation. Ja. Ultimate. Den der Unicorn. Jeg kan godt huske den. Jeg kan huske det er rigtigt. Og jeg har ikke spillet World. Nej, men den er i Generations Ultimate. Men der er mange Generations Ultimate, ikke? Ja. Altså, det kan man huske. Og Valstrax, mand. Ham skal vi altså også have. Ja, Valstrax, mand. Jeg ved godt, han er flagship for Gio, men altså, den skal med. Altså, den, kan bare ignorere ham i World, og så... Den giver god mening. Ja. Hvad fanden var den hed, den? Den var også for Ultimate, også den der laver de der lynleder. Når ikke måtte hoppe igennem. Åh, hvad er det, den hedder? Er det ikke Kirin? Jo, det er Kirin. Ja. Ja, det er Kirin, der laver de der lyn. Fucking altså. Hvis du one-shot, eller hvis du... Der har vi kun Sinocco lige noget at lytte. Ja, men Sinocco, han er pisseterende. Ja, han er bare irriterende. Ja, han er bare irriterende. Han er pisseterende, som lige. Han er fed som Bogan. Ja, ja. Han er fed som Reigns. Ja. Jeg synes, nogle af de er bare irriterende at slås med. Ligesom Nakakuga, når han skyder sin pikke. Han skyder dem så tæt, så et sidestep, det er nok til at undgå alle tre. Ja, men det er bare... Ja, men han er, jeg synes, han er et godt startmonster for folk, der skal lære at spille, der skal lære at time. Tænk, fordi han er jo meget, altså, okay, nu laver han det der, og så laver han halen, og så laver han halen igen, eller så laver han den der, og så slår han. Han er meget skyldig, du kan godt se, hvad gør han nu. Okay, så han er en rigtig godt træningsmonster, han er en god træningdomme, synes jeg, fordi at han er forudsigelig. Ja. Når først du har spillet mod en gang, så kan du se, den, så laver han det der leap, og så laver han de ting, så han er en god træningdomme. Ja. Så det synes jeg, det er godt, den er med. Mm. Altså, men er det ikke også, det vi mere eller mindre alle sammen, bare gerne vil have 3-0'eren, det er noget variation i monstrene. Ja. Yeah. Jeg tror ikke, der er så meget. Jeg tror ikke, der bliver så meget at komme efter en gear, så skal det være fordi, der kommer et eller andet sygt gear, ligesom Valstrax Longsword-sættet fra EU. Der kommer jo, eller sådan. Ja. Vi ved jo, der kommer noget nyt efterkommer af de to nuværende endgame-bosser. Ja. Så der kommer i hvert fald noget gearsæt der, men om det er noget, der breaker spillet, eller om det er lige så latterligt ligesom deres. Men det bliver jo nok et helt nyt monster, vi ikke har set. Jeg kunne godt tænke mig noget andet, end bare, at det stadig er rent kritspekt af meeting. Jeg synes, det er sådan lidt fæsent. At der kun er en måde at gøre det på. Ligesom jeg lige startede, alle rende rundt i de der fucking Sinocco-bog, så jeg kan også, det ligner sådan en flok i Lyon. De har jo vist nu, altså dem der virkelig sidder metagamer, at crit er ikke det bedste i øjeblikket. Nej, altså lige nu der er det Tigris Longsword. Ja. Okay. Der er Longsword metagen. Ja. Er det ikke og det er negativt for fint. Er det en minuskrit? Ja, det er en minuskrit. Så det er Brutus Strike? Nej. Eller hvad? Nej, de kører der fuld crit for at få det op i plus. Nå, gør det der, eller? Så er det stadig crit, jo. Nej, ja. Ja, men de har ikke... Det er jo ikke rigtig... Der er jo også meget af det øjeblikket at køre på... Ren war, eller hvad? På elemental weakness slicing. Ja. Og så er Bowie fuldstændig broken. Hvad, Boone? Ja. Ja, lige så. Har du set... Ja, jeg ved godt, hvad du håber. Det er fuldstændig sindssygt, hvad folk kan med den skide Boone. Ja. Man skal ikke se Team Darkseid-video, som er med Ølrejs i Tjelvær. Nej. Altså, og ja, bare generelt, folk, der kan finde ud af Boone. Lad mig at se det. Altså, jeg tænker... Og det der, jeg har faktisk ikke, jeg har de decorations, jeg laver det sæt der, og så giver jeg kun halv skade, når jeg faktisk kommer i gang, tænker, hvad fanden gør jeg galt? Ja. Jeg rammer de samme sted, jeg ved, hvad gør jeg galt? Men de har afstanden, de ved lige præcis, hvor de skal stå for, at forstå den rigtige range, ikke? Men jeg synes, det de gjorde med 2-0'eren, og det var sådan lidt et røvtræk fra Capcom, men det var smart nok, det var i stedet for at gå ind og balancere og nerfe range-våben, så alle de nye monster, der kom i 2-0, de har jo ikke critical zones, hvilket må du ind og se. Nej, hvis du går ind og ser i din Hunter Notes, så for at du kan kritte, så skal du have en weakness på en zone på 45 eller over. Ja. Alt hvad der hedder ammo, der er de nye monster, de har ingen på 45. Oh. De har fjernet alle kritzoner. Og det er en af grundene til, at Rapid Slicing. Ja. Fordi det tæller som et slash, ja. Og ikke som et shot. Eller men der er ingen kritzoner til piercing eller noget på de nye monster. Okay. Det var bare deres måde at sige, vi har måske fået overpowered ranged. Ja. Det giver også mening, kan man sige. Ja, ja. Altså, det skal også være fair. Men jeg synes, det er fedt nok, at de ikke har nerfet det. Ja. Altså, at folk, der går i gang med spillet, de kan sige, jeg har et overpower set, det er meget fair at spille. Og så lige pludselig kommer de op i HR og tænker, altså, der var jo mange, der skrev på det og sådan noget, hvorfor får jeg kun hvide tal? Jeg er i critical range, hvor bare var sådan, har du tjekket hitzonesen? Nej, prøv gør det. Ja. Det synes jeg også er fint. Jeg ved godt, altså, det har jo altid været problemet, det der med, altså, det der quickshot og så pierce på lightbogen. Det har altid været stærkt. Ja, og det er altid været meget stærkere end mange andre ting. Det er virkelig sådan, hvor okay, du kan lige halvere din tid, hvis du laver det build her, selvom du ikke er en fantastisk god spiller. Ja, du så begynder det at blive dumt, ikke? Ja. Altså, så man skal også finde ud af, okay, altså,
Jeg ved godt, at de dør på et slag og sådan noget, men de har altså også den der fordel, at de står på afstand. Ja. Og med wirebug moves og sådan noget, der har du meget sige, mere svold. Ja, så meget med Rise, hvor du ikke har et differentieret gunner set og differentieret, differentieret range set og differentieret melee set. Ja. Du er altså ikke så langt bagefter. Ej, bare mig. Sætter man bygger op. Ej, det er jo det. Ej, men jeg siger, der er jo sådan noget defense bonus, du ikke får. Der ligger, der ligger noget mitigering. For ja, de har jo den der passive 30%, tror jeg det er. Ja. Ja, det var det i hvert fald, tror jeg. Ikke så meget det er. For jeg kan da se, at hvis jeg har det samme set på med et melee-våben og med et gunner, så nogle angreb, de tager mig ned på måske 10%, 5%, og de reducerer mig kun til måske 40% i mit melee, selvom det er nøjagtigt, altså identisk set. Så der er noget korrigering. Ja, det er der, men det, er, det har der altid været. Ja, ja, men, det, men jeg tror bare, det er skjult nu. Ja, ja. Og jeg tror også, det er blevet gjort lidt mindre. Men vi synes, i Generations Ultimate, når man var range der, så var der sgu rigtig mange slag, der det er, der er stadig flagskib-monsterne og nogle af ældre, altså Mac Namelow og de andre. Hvis du bliver ramt af hans special angreb, der hvor han laver gas over det hele, hvis du er range der, så er du bare... Jeg tænker også hans haleangreb. Ja, også den der. Ja, den der, hvor han bare laver strålen. Ja. Ja, ja. Det er også sådan sikker. Eller Junks Hyper Beam. Jeg skal bare... Ja. Det er fint nok. Det er stille og roligt. Det gør ikke så ondt. Altså, du gunner, så gør alt ondt. Jeg kan også godt lide det nye, den der wirebox-skin med Sword and Shield. Der kan du køre guard, så kan du counter guard, og så kan du blive skadet så meget, du count, hvis du timer rigtigt. Mm. Så kan du sådan 3 hit for 200 eller andet, 45 skader sådan på vej op og sådan noget. Det synes jeg er fedt. Men det kræver 2 wirebox, så det tager for lang tid. Det er derfor, man gerne vil finde den der ekstra wirebox, som man har 3. Ja, det er jo det, men summoning en Denmic Life på din kat, så har du altid en ekstra wirebox. Så ligger den lige sådan inde ude, det er meget smart. Det har jeg i hvert fald, hvis jeg tager Sorten Seal, så skal jeg den kat med. Ja, det kan jeg godt gøre, for det skal jeg ikke lade sig gøre. Det tror jeg egentlig også, at jeg skulle gøre. Jeg tror med Heavy Bogun, der kunne det også godt betale sig. Ja, så kunne du altid have en counter. Ja, til dit counter er... Light Bogun, der bruger mig primært sidestep. Ja, men Light Bogun, det er lige meget fedt. Der koster alt, hvad der er godt. Det koster en wirebox, og de lader så hurtigt op, så du kan slet ikke nå at få brugt din attack boost, før den er klar. Nej, lige præcis. Men ja, jeg synes stadig, at det primært våbnet, der skal bestemme ens skade. Jeg synes ikke, det skal være så meget armor, for det skal være også, der skal også være plads. Der er også rigtig mange fede skills, der ikke er plads til. Ja. Fordi du bare skal godt til mig. Det der med Wirebug Whisperer, den kunne jeg da rigtig godt tænke mig, men jeg ved ikke, hvor fanden jeg skal gøre den. Den havde jeg faktisk med på et tidspunkt i mit Hunting set, fordi jeg havde nogle slås i overskud. Og det var før jeg havde det var før 2.0. Ja. Og jeg havde ikke rigtig haft tid til, eller jeg ikke haft mulighed for at grinde attack gems. Ej. Jeg tænkte, hvad har jeg? Og jeg har, så jeg kan lave 2 wirebug, eller de wirebug whispers, putter jeg sgu i. Ja. Men jeg synes stadig trods alt, der er lidt mere, fordi for eksempel, hvis du spiller et bludgeoning weapon, så har man jo kigget på, at Wex er selvfølgelig stadig det ultimative. Mm. Ja. Men lige præcis der er slugger faktisk bedre end attack. Ja, okay. Og nu har man jo også påvist, at hvis du ikke kan komme op og få attack boost 4, så kan du lige godt droppe det, for så er de andre utility skills bedre. Ja. Så det er ikke bare sådan, altså før var det jo Vex attack, så kører rent, nu, altså det skifter fra våben til våben. Vi er ved at være der. Jeg synes også, det er en rigtig retning at gå. Jeg synes man skal prøve at passe på med, at der er one way spec, hvis du skal optimize, ikke? Selvfølgelig skal der være noget som speedrunner og optimize, men det skal ikke være sådan, så at det her, det giver dobbelt så meget skade, som det du har. Det synes jeg er plat. Men jeg synes, så ødelægger pointen, at man har alle de andre skills. Hvad skal jeg så med de andre skills? Men jeg synes, de har ramt bedre denne her gang, men det er måske også noget at gøre, at vi ikke har lige så mange monster som i World. Ja. De har ramt bedre nu med at lave specs og set per monster. Ja, det har det. Fordi vi har ikke 8 lynmonster. Nej, lige præcis. Altså, vi har sådan 2-3 af hver type. Ja. Og det vil sige, hvis du laver et optimeret sæt, så er det til det, ikke også? Og så har du dem der uden for nummer, for eksempel, så er der jo nogen, der har lavet sæt til sådan. Det er det, vi har kun på Camellias. Ja, lige præcis. Altså. Ja. Anti-Camellias, et anti-Teostra, folk er også rigtig gode til stedet at køre elemental damage til hver monster, du er op mod. Og men, altså, der er heller ikke noget federe, end at bare køre... Rapid Fire Thunder Piercing på Mitsuzune. Ja. Jamen altså, jeg har jo lavet et Dual Blade spec kun til Apex Mitsuzune. Ja, men der kører jeg så Piercing Thunder, ikke også? Det er jo Sinogre's, hvad hedder det, Dual Blade, og så Anti-Aquarian Species. Ja, okay. Og så, det er plus 30% raw damage. Ja, ja. Så når først du lige hele vejen hen over ryggen siger 76, 4, og så ryger halen. Knæs. Ja. Satisfying. Ja, lige præcis. Ja, det, og det er jo der, det er jo der, hvor spillet er fedt. Mm. At de stadig har fokus på, at hvis der er et monster, du har svært ved at klare,
Nu har vi jo så Epidemic Life, som vi kan bruge til at booste os selv. Ja, det er præcis. Men det har jo altid været sådan, hvis der er noget, du har svært ved at klare, så kan du gerne dræbe et andet monster for at stå bedre. Altså, det har jo altid været sådan. Ja. Jeg har problemer med Mitsuzune, fint nok, jeg skal dræbe Shinnok. Ja. Jeg har problemer med Shinnok, fair nok, jeg skal dræbe, hvad det hedder, det er ikke Bestial Gods, det er... Hvad skulle du nok sige nu? Hvis du skal nakke Shinnokri, så vil du gerne have ham der store stenmonster, ham der med alle armoren og lyn resistance. Ja. Hvad hedder Bison? Nej. Basarius. Ja, men, ja, det er rigtigt. Ja, det er Baroth, det er ikke Basarius. Basarius. Nå, Baroth, ham med hovedet. Ja. Nå, Basarius er pisse den. Ja. Du kan også lave det der, hvad hedder Uturidon set, det er også okay mod lyn. Ja. Men lad os se, må ikke der kommer en announcement herinde for de næste... Vi håber, der sker noget. Vi håber, at der kommer et eller andet endgame, ligesom Behemoth fra World, det kunne være fedt. Det har jeg så ikke set, så det ved jeg. Nej, men det... Men altså, et eller andet, der giver noget spark, men om ikke er nogle flere monstre og nogle... Ja, måske en ny map, det kunne være rigtig fedt. Åh oh, ja, en ny map, det ville faktisk også være rart. Det har der været mange spekulationer omkring i hvert fald. Ja. Men jeg synes, de er gode til at komme. De er bedre til at komme op til tænding, end de var før. Ja. Fordi de bidrager med flere nye ting. De bidrager med flere nye ting, end de gjorde før tiden. Jeg skulle ikke se på, at det bliver den sidste gratis opdatering. Er det? Nej, jeg tror ikke. Altså, World har jo kørt, i starten har de jo kommet med sådan en 2-3 måneder, sådan en kvartalsvis free update. Jamen, de har også det der event med Kult Taroth. Ja, det der. Der var event, så på det tidspunkt måned, der skal I nakke ham her. Og jeg har kun det tidspunkt til at gøre det, og han dropper nogle våbentyper. En hel masse forskellige typer af det samme våben, så skal du så finde identify det, så får du så måske den her. Ja. Måske gør du ikke. Men vi er jo også begyndt at få været et event om ugen i øjeblikket. Altså. Ja, vi har fået to der events. Der skulle komme et event i dag, faktisk. Ja, okay. Altså, det er jeg har læst mig til. Ja. Så de er også gode til at holde op med det. Ja, der sker noget. Der sker lidt. De er også gode til at holde spillet i gang. Altså, hvor man kun stikker os ud af det, men... Ja. Det er lige meget. Du fik gæsters. Du kan jo ikke gæsters i den første. Der kommer også nogle flere arena ting, kan man sige. Det kommer der sikkert også mere. Ja. Ja, der kommer det nye. De er sgu udfordrende, når man kommer deroppe af. Ja, det hjælper det. Det er tre monster, man lige skal nakke af gangen, ikke? Du skal opgive udbamsen. Ja, men jeg vil jo gerne lave det der sæt, som man skal bruge coins fra alle arenaer til. Det er ikke, fordi jeg kan nakke dem, det tager bare lang tid. Ja, det gør det. Altså, det... Ja, det bliver svært. Men du har en fordel, du har spillet næsten alle våben. Ja, ja. Det har vi andre ikke. Nej, jeg sidder sådan, er der Gunlands det der? Men det sjove er, mod sådan en som Rajan, der bruger jeg Heavy Bowgun. Ja. Den kan jeg finde ud af at bruge. Og mod, den er også god. Ja. Det er godt mod ham. Det er næsten lavet. Rangester Guard. Ja, altså, lige præcis. Der er også nogle af de her våben, hvor man tænker, hvordan i af helvede er de har bygget det? Ja, det kan passe ikke til den måde, jeg spiller på. Det er fordi, der skal udfordre til Darkseid også. Ja. Ja, det er derfor. Jeg spiller alle med Longsword og Burpee. Nej, det er faktisk ikke. Det gør de. Altså, det er jo lige meget. Måske har nogle gange, men måske gør de også faktisk. Det er også bare lige meget. Altså, de der videoer, de har lavet, hvor de bare fire synkrone i det samme sæt med det samme våben. Ja. Hvor de bare stærer sig i en rundkreds og bare laver den, altså, samme kombination inden for et halvt sekund af hinanden, var. Mm. Man kan godt smærke også, at de ikke er kone og børn, var. Ja. Kæft, jeg siger måske nok, men det fik jeg også i en diskussion sagt om Johnny Gade. Ja. Han kan ikke have børn. Undskyld, Johnny. Ja. Men vi glæder os til at se, hvad der kommer med 3.0. Ja. Vi håber, at der kommer nogle fede ting, og vi er sikre på, at Capcom de gør et godt stykke arbejde. For det har de gået indtil videre. Det er det. Det er bedste af monsteren, der spiller allerede indtil videre. Enig. Ikke? Jeg har kun prøvet Generations før det, og det er klart bedre end det, vil jeg sige. Ja, selvom der er så meget content i Generations Ultimate. Ja, altså, men det er bare 100 gange nemmere at komme ind i Rise og lære våben at kende. Og Wirebox, det gør bare alting nemmere. Ja, altså, i Generations Ultimate, der havde jeg Insect Glaive som mit main, og jeg lærte en lille smule Light Gogon. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af noget som helst andet. Ej, jo, jeg havde noget Hunting Horn til sidst også, jeg lærte at bruge. Men Rise er jo også det første spil, der rent faktisk har en tutorial, der fortæller noget. Ja. Det var også første gang, du har en decideret training dummy. Ja, det var også rigtigt. Nej, det hedder de også i World, der hedder de bare tre. Ja. En stor traphjælke, der ikke rigtig gjorde. Men i Ultimate, der var det jo bare sådan noget, hej, vi har brug for, at du går ud og slår det her monster ihjel. Mm. Ja. Sæt i gang. Det kunne jeg godt lide. Jeg havde en af de værste quests, det var Gathering Quest nummer 2 i The Rangers Ultimate, hvor man skulle bruge noget bestemt fra de der langhalse. Og det er der ikke nogen steder overhovedet. Det var de der bær. Ja. Du skulle slå på den, mens den spiste. Ja. Den skulle drikke eller spise, og den skulle dø i et slag, imens den havde hovedet op i et træ eller nede i vandet. Ellers kunne du ikke få de her bær.
Jeg har brugt over 4 timer på at rende rundt og tænke, hvad fanden? Hvad, er det fordi, skal der være et stort monster i nærheden? Hvad er det? Til sidst måtte jeg gå på nettet, så var jeg sådan, jamen det er kun når den spiller. Det gjorde jeg altså efter, jeg tror efter nummer 3 i alt ting, der er en galt. Der er en fejl. Ja, ja, den har aldrig droppet bærfører. Hvad så, sker der? Så smart var jeg ikke. Jeg tænkte bare sådan, jeg må gøre noget forkert. Sådan, det, og det kunne de sgu godt have sagt. Ja, det står sikkert et sted, hvis man kigger. Men jeg vil sige, der får du så også meget hjælp med Gathering Quest og sådan noget, for du får det der sagt på kortet, hvor skal du ret hen for at finde det her. Og men man kan sige, spillet er meget tilgængeligt for nye spil. Ja. Men det tror jeg, de har lært i World. Ja, jeg tror, det er en meget god måde at få helt nye spillere, der aldrig har prøvet det før ind. World er mere tilgængelig. World var faktisk lidt en, det var faktisk næsten kedeligt. Ja. Fordi at alt hvad der hed Hunter Arts og alt det der, det fjernede de bare. Og så fik du et par nye moves til din våben, og det var det. Så der manglede ligesom noget. Ja. Vi har et nyt spil. Ja, ja, fin grafik, det er flot, men der mangler noget. Til gengæld har vi lagt masser af historie, du kan skippe. Så hvis du har lyst til at bruge 100 timer på at sidde og glo på verdens dårligste historie, så skal du bare spille masser af World, for det er kraftedeme kedeligt med. Og Capcom, hvis I ser med, hvis I på et tidspunkt laver en udvidelse til Rise, vil I så ikke godt være sød ikke at give alle et OP-sæt, der gør, at man bare kan gå igennem hele grundspillet på et slag på alle monster. Ja, det er lærligt. Fordi i World er det bare sådan, du har det her sæt, monsteret ramte mig, jeg tog ikke 1% i skade. Ramte mig? Og det er dødt. Hele vejen op til Iceborne. Det var ødelægger spillet. Jamen, det skal være nemt for alle at komme med. Ja, nej, men det, nej, det skal det ikke. Altså, jeg forstår men det ikke. Det er jo World of Warcraft om igen. Jamen, jeg forstår det ikke, fordi vi har fundet ud af det, at børn der spiller. Nej, nej, så lav paid character boost. Men lad være med at give folk så et OP-sæt, der ødelægger deres spiloplevelse. Ja. Det er fair nok, hvis folk vil springe en del af spillet over mod betaling. Det har jeg ikke noget problem med. Men du skal ikke give dem noget, de tror, der bare er en hjælp. Mm. Altså, jeg fik det der sæt, fordi jeg kom sent ind i World. Ja, ja. Og så var jeg sådan, og det er ret høj defense. Så jeg jo craftet sådan, okay, det her det er at have 60 i defense, og jeg kan crafte noget, der er 2, og jeg startede med noget, der har 1 defense. Der er noget galt. Ja. Ikke også? Det her våben, det giver 210 damage, jeg kan crafte det, der giver 8. Mm. Ja. Ja, altså, tror jeg, men du dræber også, fordi hele det spil, det er jo en stor udvikling. Grinding. Nej, men der er også en udvikling i det. Du måske dør til Tupikadachi 400 gange, fordi den fatter ikke noget af. Den er jo psykopatisk værd måske for dig, ikke? Og så pludselig begynder man at nakke den, og så bliver det svært, hvis du skipper alle dem, og så pludselig kommer op mod Rashian. Ja. Goddagmand, altså. Så har du ikke lært at spille spillet, og så står du med noget gear, der matcher til ham lige pludselig. Nu er du ikke bare, nu er du ikke overgearet mere. Nej, nu er det altså slutmarker. Nu matcher det bare, Nu matcher du, så nu skal du til at slås. Og jeg kan ikke slås, for jeg har bare steamroll helt lortet. Ja, altså, så den måde, der er lidt imod det der. Altså, jeg synes, alt hvad der skal være paid, det skal være kosmetisk. Det er jo en helt rigtig måde at gøre det. Ja, lige præcis. Ja, altså, det er fint nok, at folk de køber nogle nye stances og nogle nye frisyrer, det vil ramme mig mindre. Hvis de køber ny musik, så skal der også komme den der burner music, for det er fedt. Ja. Om nu spiller kan Jesus temamusik. Ja. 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 Den bedste der findes. Jesus temamusik. Ja. Nu kan du også betale dig til pay character boost, når du spiller Burning Crusade her 1. juli eller 2. juni. Jeg gider ikke engang røre det, mand. Det der spil, det ødelægger sig selv. Altså, det var bedre end engang, når det var private service, mand. Det var skræmmende. Ja. Klassik. Klassik er blevet godt nu, hvor det værste hype over. Det er Thors kontor. Og nu er det mere døft. Nu kommer Burning Crusade. Ej, jeg tror der er mange, der laver den der klon. Ja, og får deres karakter på begge server. Ja. Der kommer mange spil på proper serverne. Ja, det er der på grund af, at de ikke wiper retail serverne. Ja, det er jo det. Det er jo nogle klone. Du skal køre ligesom Diablo. Du skal jo lave Diablo Season. 2 lærdersystem. Season, Det er jo sådan, man gør det. Fordi at folk er sådan, hvorfor gider du at spille det forfra? Fordi at det er fra 1 til 59, der er den gode del af spillet. Ja. Det er lige før du begynder at raid. Det er når du begynder at raid, spillet bliver dårligt, for så begynder folk at blive spassere, og de tænker på gear, og de er pisselig glade med alting. Ja. Du skal kun køre det som et ladder, og du skal køre det frem med alt indgivet dør, så skal du fjerne raids, og så resetter du helt lort igen. Ja. Det er fedt. Jamen, der er sgu stadig noget charme ved at sidde 40 danskere i Molten Core 15 år efter, og 39 er enige om, at den sidste har en lille tisme. Altså, der er intet, der ændrer sig, på trods af, at vi alle sammen er 30 plus og 40. Det eneste, der ender, så det er, hvor lille man mener, den er. Og deres koner er med nu. og så det værste, det er rigtigt. Ja, det passer, siger, jeg tror, de har ret. Det er rigtigt. Gider at slå om over penge, hvis jeg kan finde den. Jamen, der kommer også nu snart det, så lærer det nye. Diablo kommer jo lærer på hver tredje måned, i stedet for hver sjette måned. Er det ikke også hver tredje måned på Diablo 3? Jo, det kan godt være. Det går også stærkt. I toren var det, der var det 6 måneder. Ja. Vi er til at påvirke mange ting, tror jeg. Ja. Så må jeg glæde mig til at se, hvordan de kommer til at virke med alt det der buying der.
Hvis jeg nødder det. Husk, at jeg nævnte, der er masser af cross-characters, men der er ikke cross-play, så hvis du sidder på din PC og sidder på din Twitch, så er der ikke cross-play. Det skal man lige huske, ikke? Der er cross-character progression, men du kan... Ja, ja, altså, det er jo fint nok. Ja. Hvis du vil tage, hvis du spiller primært PC, og du lige lukker mig skide, så kan du godt spille på din Twitch, ikke? Men hvis de bare primært, hvis de bare vil gøre det til Warframe, ja, at der var character progression begge steder. Jeg skulle lige gerne være, om man kunne spille på tværs af, for der er sgu nok spillere. Jeg glæder mig til at se, hvordan de stopper de her gold sellers, fordi trading-systemet bliver det samme, jo. Ja. Men mindst, så skal du ikke mule mere. Ja. Det var ellers fedt at lønne i en mule-game, og så bare løbe efter et eller andet, der løber mulet, så følger ham stille og roligt, og smider han ting, så logger du. Så tager alle ting, ja, som han har købt for uærlige penge på en lorte hjemmeside, så kan han lære det. Jeg bare lave kvalitet som karakter gjorde med min. Jeg logger ind hele gang, så havde jeg en karakter, der var løgn. Løgn? Så havde jeg noget gear. Det havde han været inde og smidt af et eller andet spil. det er typisk karakter. Det. Ja. Han havde så et helt nyt sæt, meget bedre til mig, men jeg skulle lige have forskrækkelsen først. Tak, karakter. Klassik, tak. Tusind tak. Det var alt, hvad vi havde for den her video om Monster Hunter Rise. Tak for det, Isabel. Tak for det. Hej. Hej.